God dag til alle jer, der ser med til det nye afsnit af Hyggehjørnet. I har sikkert startet den her video, fordi I tænker, hvad ved Christian dog egentlig om likes? Hvad bruger Simon til, og hvordan får jeg dem selv? Hvis I bare slår ørerne ud, ligesom jeg har hele tiden med de her dumbo ører, så kan der være, I kan lære et par ting eller to. Dagens første emne går på tab af likes. Hvorfor er det helt præcis, at vi taber likes? Det spørgsmål synes jeg personligt selv er meget nemt at svare på. Når man har den ære at bryde igennem til en stor fanbase, som mig og min far gjorde med kendte bloggere, så kan det godt efter en periode blive svært at gentage den samme succes igen og igen og igen. Så sidder du sikkert og tænker, Christian, hvorfor fortsætter I ikke bare med kendte bloggere? Jo, der kommer et tidspunkt ved alle projekter, om det så er bøger eller film, hvor man rammer et punkt, hvor kreativiteten kun rækker så og så langt. Hvis jeg personligt ikke føler, at der er nogen udfordring ved det projekt, som jeg arbejder på, så ser jeg ingen grund til at arbejde på det. Det er meget bedre at finde på noget nyt og spændende for dine folk at se, end at køre i det samme igen og igen og igen. Det er ikke alle det her, det sker ved, men hvis man laver det samme igen og igen og igen, så kan publikum godt blive lidt, du ved, måske nærmest irriteret, eller træt af at se det samme hele tiden. Og det er derfor, de liker mindre, og det som bliver lagt ud, de skriger nærmest efter, lav nu noget nyt, lav noget nyt, jeg gider ikke at se det samme hele tiden. Det er derfor, du får mindre likes. Det er ikke fordi, de hader det, du laver. Man kan godt se det på den her måde, at når en atlet slår en verdensrekord, så rejser sig alle sammen op i stadion og siger, hey, det kan jeg sgu da også godt gøre. Hey, hold lige min øl. Ej, nej, de råber selvfølgelig, gør det igen, gør det igen. Jeg tror ikke helt folk ved, hvor svært det kan være at gentage en succes. Altså godt nok vandt Lance Armstrong og åbnede Frans 7 år i træk, men for fanden, han var sgu da på noget. Men alligevel, selvom man har et talent for noget, så kan det stadig være svært at gentage en succes igen og igen og igen. Og jeg ved godt, jeg gentager mig selv igen og igen og igen. Men der er sikkert nogen af jer, der sidder og tænker, hvorfor er det svært at gentage en succes? Prøv at se på Morten Mønster. Han laver nogenlunde det samme igen og igen og igen. Han laver hele tiden sketches. Hvordan? Altså, hvis det virker for ham, hvorfor ikke så alle andre? Jo, ser du, det eneste svar, jeg har til det, det er, vi mennesker. Vi laver alle sammen fejl. Vi er absolut ikke perfekte på nogen måde overhovedet. Altså, Morten virker måske som en eller anden psykopat, altså, men han ved sgu, hvad han laver. Altså, 10-4 sammen. Det Morten gør godt, for eksempel, det er, at han har fundet noget, som alle kan forholde sig til og kan lide. Bubi. Det er nemlig lige det, der gør forskellen for, hvor langt du når på Facebook og YouTube. Kan man finde den der ting, som alle kan lide? Det er pisse svært at gøre, fordi alle har jo hver sin smag, og det skal der også være plads til. Jeg føler stadigvæk, at hvis man er en ægte fan, støtter, eller hvad man nu har lyst til at kalde sig selv. Morten, kald din fan for boobies! Okay. Så vil man jo aldrig give op på dem, man følger, bare fordi de måske lægger en dårlig video, som de ikke kan lide. Altså, de ved jo, at man er i stand til at lave noget, som man selv kan lide. Så må man jo bare, du ved, hang in there, ikke? Det er nemlig det, der kendetegner ægte fans. De kan nemlig se, at han prøver at lave noget forskelligt. Der er noget, som han kan lide, der er noget, som han kan lide. Jeg kan ikke lide det der. Men jeg kan godt lide det der, og jeg ved, at han laver det igen. Så jeg bliver ved ham. Jeg er en ægte fan. Jeg giver ikke op på ham. Kan du forstå, hvad jeg siger? Men igen, det er selvfølgelig ikke alle, der kan se, at os, der laver videoer, som åbenbart er så kendte, ikke er. Åh, I er ikke nogen supernaturlige mennesker alligevel. Dem, som I kalder for kendte, er lige så normale, som jeg er dødelig. Aftens anden emne går på originalitet. Hvis der er noget, der går mig personligt på, så er det folk, der ikke værdsætter originalitet. Nu ved jeg, at du sikkert sidder der og tænker, Christian, hvad ved du dog om at være original? Din video afspejler dig også fra mange andre videoer. Ja, jeg vil gerne indrømme, at nogle af de projekter, jeg har arbejdet på, ikke er afspejlet fra en videoidé, som jeg selv har fundet på. Eller bare lige har fikset op af lommen, fordi jeg vil ikke være nogen lommetyv. Det jeg prøver at sige er, at det kan være svært at finde på sine egne idéer. Så gør man jo selvfølgelig det, som mange andre mennesker også har gjort, og det er at hente inspiration fra andre videoer. Og så laver det til sit eget. Der er så mange, der ikke kan tænke så langt, at en video, der minder om en anden video, bare en inspiration fra den. Folk lægger væk tid og sved i at få videoer til at se godt ud. Hvorfor tror du, jeg er så tynd? Alligevel er der stadigvæk nogle folk, der skal bruge deres moment of hero time. Hey, den video er stjålet! Folk, der er sådan, benytter sig kun lejligheden til at lyde klog. På en sidenote kan folk som mig, der laver originale ting, godt blive en lille smule irriteret, når folk, der laver mainstream videoer, får alt for meget opmærksomhed. Vi får ikke chancen til at vise vores værd, fordi alle sammen har for travlt med at se de videoer, som her vi alle sammen kender og kan relatere til. Alle de der nytænkende videoer kan vi slet ikke rumme i hovedet. Ikke nok med det, dem som laver mainstream videoer, som får masser af likes, det stiger dem til hovedet nogle gange. De tror, de ved, hvad der skal til for at lave gode videoer. Nu lyder jeg måske som en likehunter, fordi her Christian, du vil jo bare have likesene selv. Ja. Ej, selvfølgelig. Altså, jeg vil helst have, at folk skal kunne lide min video, fordi at, du ved, det er noget, de gerne vil have mere af. Og fordi de synes, det er noget nyt og spændende. Hvor langt tror du, at mainstream videoer holder til fordel for originale videoer? Ikke ret langt. Man kan danse sig i famens søde smag, men på et tidspunkt, der går man lidt for koldt. Mens dem, der er originale, bruger tiden til at tænke på nye videoidéer. Det er også noget, som de fleste folk heller ikke kan se eller værdsætte. Det er også grunden til, at nogle folk kun lægger en video ud cirka en gang om ugen. Så deres video ikke bliver en gentagelse. Og til jer, der hører under mainstream-kategorien. Please, lad være med at tagge folk, som ikke er i videoen, bare for at få likes. It annoys me. Det var alt, hvad jeg lige havde at sige om dette emne. Jeg vil blive rigtig glad for, hvis I vil like videoen, hvis I vil gerne have mere af de her emnevideoer. Ydermere kan vi også gøre den her video til en debat, så skriv gerne ned i kommentaren, hvad I føler om likes. Og hvis I ønsker at støtte RNC og føler, at der er nogle venner, der måske vil have gavn af RNC og få et godt grin fra os, jamen så tag den da gerne i kommentaren. Ha' en fantastisk dag alle sammen, og tak fordi I så med. Eneste man kunne undre sig over, det er, hvorfor skriger skeden ikke efter hjælp?
geden? Hvorfor skriger geden ikke efter hjælp? Undskyld, jeg skrider helt ud den forkerte grøft. Jamen, jeg skrider helt ud den forkerte grøft. For helvede altså! Jeg geder ikke det her. Hvad? Geder råber ikke efter hjælp. Faktisk, min gode herre, så kan geder faktisk råbe efter hjælp. Hvad siger geden?